Vi har vores starttrekant. Og vi har punkterne A, B og C. Så har vi højden H og det. Og så har vi D her nede på D, og så har vi et linjestykke C. Så har vi lille A og lille B. Yes. Vi konstruerer nu en anden trekant ud fra den forrige trekant, som sådan set bare er en rotation fra en ret vinkel, som vi kalder ER på. Og så har vi lille a her og lille b her. Vi laver nu endnu en rotation. Så har en ret vinkel der, som hedder F. Så har vi et stykke her, der hedder lille C2 og et H her. Vi laver nu endnu en rotation. Og ret vinkel, en punkt, der hedder G og lille C1 og et H. Og nu ved vi, at trekanterne de er lige dernede, så derfor kan vi finde en skalafaktor imellem dem. Så vi skriver lige skalafaktor. Og først finder vi det imellem trekant ABE og trekant CFB eller CBF. Yes. Og så kan vi se, at vi tager linjestykket C2, som er her, og det ligger over for vinklen V, så vi deler det med linjestykket A, fordi det også ligger over for vinkel V i den anden trekant, så ved vi, at det er det samme linjestykke. Og det er så lige med stykket H, som så er linjestykket over for vinklen W, og det deler vi så med linjestykket B, fordi det også er over for W. Og det er så lige med linjestykket A over lille c, fordi de er jo begge to over for de rette vinkler. Så vælger vi at tage de to yderste brøker og gange dem sammen. Så vi siger C2 over A er lige med AC. Og C2 gange C, det er C gange C2, lige med A gange A, AN. Og så skal vi så finde skalafaktoren for to andre trekanter. Og det er så igen for trekant ABE, og så nu trekant ACG. Igen tager vi nogle linjestykker, så vi tager C1 over B, fordi C1 er her, ligger over for vinklen W, og B er her og ligger også over for vinklen W. Og det er så lige med H over A, og det er efter samme princip, vinklen over for V, og vinklen over for V, eller linjestykket over for V. Og det er så til sidst lige med B, som er over for den rette vinkel, delt med C. Og igen tager vi de to yderste brøker og lægger sammen, eller ganger sammen. Så C1 delt med B er lige med B delt med C. Og det er så det samme som C1 gange C er lige med B'en. Jeg skal også lige huske herover, der er det ikke lige med, det er det samme som. Yes. Så lægger vi så de to ligninger sammen, og det bliver så A i anden plus B i anden er lige med C1 gange C. Så det plusser vi så med C2 gange C, og det er lige med C parentes C2 plus C1.
lige med C gange C. Og det er fordi, at C1 og C2 er det samme som lille c. Så C gange C, det giver så C i anden. Så har vi jo så A i anden plus B i anden, og det er lige med C i anden, som så er et bevis for Pythagoras' vers.